Hej alle sammen og velkommen til Simones modeblog. I dag der har vi MacBook mandag, og det går ud på at vi laver et rainbow tag. Nu skal jeg lige finde det her. Det giver god mening. At vi lige vælger MacBook mandag, det går ud på rainbow tag. Nu tager det her billede af en regnbue, og så tager vi simpelthen bare farve på farve. Og det vi starter med, det er rød. Det jeg bedst kan lide ved røde ting, det er selvfølgelig, nu det er jul, og det er rigtig dejligt med varme ting. Så jeg har selvfølgelig valgt en rød pude, og det er fordi, det er så dejligt. Og den næste farve er orange. Men nu vil jeg lige have I zoomer ind på den her, imens mine hemmelige næse lige finder noget orange. Og orange, der tænker jeg gulerødder. Men nej, det gør jeg ikke alligevel. Jeg tænker mine portfoliemappe. Og det her det er faktisk ikke engang min, det er min rigtig gode vens, Rasmus. Den var ikke i fokus. Den er blå, men der er orange papir i, hvilket er mit yndlings orange ting. Og det næste, det er så en gul. Og gul, der vil jeg nok tage Rikkes tænder, måske. Hallo, næste. Det er helt klart den her træfarve, men den vil jeg kalde gul. Det er den her sakseholder. Der er lidt maling på, men I love it. Jeg kunne simpelthen spise den. Noget grønt, der vil jeg helt klart vælge den her, og nu tænker jeg sikkert, at det er en kost. Men den har en grøn snor. Og prøv at tænke, uden den her snor, der ville den ikke kunne hænge. Så derfor der er det helt klart min yndlingsting. Det næste, det er noget blåt, og der har jeg faktisk, der er både lys og mørk. Der har jeg noget her, og det er et iPhone cover, eller Samsung cover. Og det ser sådan her ud. Der er ikke autofokus på, eller hvad? Nej. Det er det lys, vi har her, og det er simpelthen, det er Rikkes. Jeg ved ikke, hvad du lige filmer over Rikke. Nej. Og det mørke, nu kommer det mørkeblå. Og bagefter kommer der noget lilla. Men den her tavle som, jeg ved ikke min film, jeg sidder ved klassen, og der er en cykel i der. Det er så kikset. Lad mig stikke med dit tørklæde. Men ja, det var det mørkeblå, det er en tavle som. Det sidste, der vil jeg nok vælge, så tager vi de Rasmus' igen. Og det er en lille dansk mappe. Fordi uden en dansk mappe, så kunne vi jo ikke have dansk papirerne i en dansk mappe. Men ja, det var min yndlings lille ting. Så lige give den til min næse igen her. Og den sidste, det er pink. Og det er den her pink MAC læbestift. Oh my god. Og selvfølgelig er der også sort i en regnbue. Så derfor har jeg valgt den her. Fordi at, ja, den kan lave huller i papir, men gud, hvor er det dejligt. Hør lige den her lyd. Den bliver jo helt tændt, altså. Og så siger jeg tak for i dag. Sølv, der er det min MacBook, og det var derfor, at det var MacBook mandag. Kan I have det godt? Husk at følge mig på Instagram, du kan forstå her, lige over mit ansigt. Hej hej.